Velkommen til vores samtaler her igen. Der er nogen, der har spurgt til lidt om det her med at få en god nats søvn. Hvordan er det, man får en god nats søvn, og hvorfor er det lige, det er vigtigt? Vi kender alle til, når vi ikke har sovet, men hvad har I nogle tanker omkring det? Det vil vi tage fat på nu, Anne-Mette. Så hvorfor er det er vigtigt at få en god nats søvn? Det som er vigtigt med at få en god nats søvn, det er lidt for den mentale balancen. Det hjælper os i at få bedre immunforsvar. Ja. Det hjælper os til at tænke klarere. Det får os til at blive flinkere til at håndtere stress og uro. Vi bliver stærkere mentalt. Når vi får lite søvn, så har vi en tendens til at overanalysere og overtolke. Og vi bliver jo mere sensitive. Vi tåler ikke så mye modstand. Nej. Hvad tænker du om det, og vigtigheden i det at få en god nats søvn? Jeg tænker, det du har sagt her, det der med den mentale balance, det er jo så vigtigt. Men også det, at jeg tror, jeg ville have sagt det samme, men også med helbredet. Altså vores immunforsvar, vi bliver stærkere af det. Og det er så vigtigt, at vi om natten aflagrer vores dag og de udfordringer, vi har haft. Og hvis vi ikke får den her gode nats søvn, så tager vi bare det med til næste dag og næste dag. Men hvis vi får det bearbejdet i vores søvn om natten, så har vi et godt springbræt til en ny dag. Det var bare det, jeg ville koble på, for ellers så er jeg jo enig i det her. Ja, helt enig. Ja. Så det er jo bare så vigtigt med en god nats søvn. Og det tror jeg også, I ved derude, at vi har jo alle sammen prøvet at ikke kunne sove, og ligget vågen den halve nat, og næste dag er også ødelagt. Så der er måske ikke så meget nyt i det her, men andet end det bare er vigtigt for det fysiske og det mentale, at vi får en god nats søvn. Og så er det jo, Anne-Mette, det der med rutiner. Hvordan har I nogle aftenrutiner? Har du nogle aftenrutiner, du gør for at få en god nats søvn? For mig er det jo veldig, veldig vigtigt med disse her rutinerne. Det er jo noget med det, at vigtigheden i det at få tid til at roe ned lidt, før jeg skal lægge mig. Ja. Jeg synes det er godt av og til det at lægge væk mobilen. Gjerne ta og så koke mig en kop te. Ja. Jeg synes det er godt også at kunne ta en varm dusch, bare for at kende at jeg virkelig roer ned. Og så har jo jeg da dette her yogaprogrammet. Så jeg lir gjerne at sætte mig ned og ha lidt gode tøjninger og meditation før jeg skal lægge mig. Og så synes jeg det er altid lidt dejligt det at lufte lidt ud på soverummet før jeg skal lægge mig. God idé. Det er at jeg kender at det er friskt og godt på soverummet mit. Og i de sidste 20-30 årene så har jeg altid haft en sådan lavendelspray. Så jeg plejer altid også spraye lavendel på puden min. Ja. Så de rutiner, de er for mig faste. Ja. Det er næsten sådan, at hvis ikke jeg får den her duschen, eller hvis ikke jeg får den sprayen på puden min, så er det noget, som mangler. Og den tiden for mig, før jeg skal lægge mig, den er hellig. Ja. Der kender jeg, at jeg trænger at virkelig finde roen. Og der nytter det ikke for mig at gå på mobilen, eller se på nyhederne, eller der bliver det bare stress i min krop. Der kommer jeg til at ligge og kave. Og ofte hvis jeg ser på mobilen, eller ser film, eller ret før jeg skal lægge mig, eller spiser et stort måltid, det er heller noget, ikke jeg gør. Ja. Der har jeg en tendens til at få lidt mareridt, eller ligge urolig i løbet af natta. Men du da? Dine rutiner? Mine rutiner? Altså jeg har det jo sådan, jeg kan jo godt lide kaffe. Men det må jeg jo stoppe med, inden jeg ligger mig i hvert fald nogle par timer før af min rutine. Det er det, jeg må gøre, ikke? Så jeg ved, når jeg stopper med at drikke kaffe, så er der et par timer til, jeg skal i seng. Og jeg synes jo, det er godt at have rutiner, som du også fortalte her. Fordi så ved kroppen allerede, nu skal jeg til at give ned, når jeg kan dufte lavendel og frisk luft udefra og sådan. Men nu spurgte du til mig. Ja. Og jeg synes, det er rigtig vigtigt, når jeg lægger mig på min pude i min seng,
og tænke på nogle dejlige ting, der er sket i løbet af dagen. Og ligesom pumpe dem lidt op. Og være taknemmelig for de ting, der er sket i min dag, som er gode. Og ikke gå ned og analysere de dårlige ting, der har været. Nej. Men bare lige registrere, at de har været der, for det har de været. Og så er det de andre ting, der skal have lov at fylde. Det sætter mine vibrationer, mine celler ned, så jeg kan blive klar til at glide ind i min søvn. Det føler jeg. Så jeg prøver at slippe det dårlige, og bare tage det gode med. Og så kan det jo ske, at man får mareridt alligevel. Men det er sjældent, det sker for mig, synes jeg. Sådan, selvfølgelig har jeg mareridt indimellem, sådan, ikke? Og der kan ødelægge lidt søvnen. Men jeg har gjort en aktiv indsats for at få en god og behagelig og dyb søvn. Og det er en rutine for mig at gøre det. Og nogen skriver jo taknemmelighedsdagbog og så videre. Jeg laver den mentalt i mit hoved, når jeg ligger mig. Jeg ser jo det, at min kveldsmeditation handler jo om det. Ja. Det er jo lidt sådan som disse her engelskmændene, de har noget som hedder The Boxing Day. Det vil sige, at de har en liten boks, og så går de lidt igennem, de går jo gjerne gjennom et helt år før nyttår. Men det er lidt sådan, som jeg gør i min meditation, at jeg går ind, og så snur jeg fokuset, og så prøver jeg at mærke efter, og kende efter, hvordan dagen egentlig har været. Og så prøver jeg at mærke, hvad er det, som har været godt i dag? Hvad er det, som har været vanskelig? Hvad er det, som har givet mig stress eller uro? Og så går jeg ind, jeg velger ikke at sætte lok på det, men jeg går virkelig ind og prøver at se, om jeg har mulighed til at bearbejde disse tingene, før jeg lægger hovedet på puder. Ja. Sådan at jeg på en måde kan afklimatisere med dagen for en god nat. Ja. Så vi kan sige ud af det her, du gør det sådan på en måde, og jeg gør det på en lidt anden måde, men det er egentlig det samme mål, vi har, at få nogle gode tanker, inden vi sover. Og da jeg er derude, har jeg sikkert også nogle måder at gøre det på. Men jeg ved jo, at du har en gave til dem, der kigger med, der kommer her efter videoen. Nej, det er bare... Hvad tænker du på med det? Gave. Nej, det er heller et yogaprogram, som jeg ofte bruger, før jeg lægger mig om kvelden. Et yogaprogram, som kan være med på at få det til at finde roen. Så jeg kommer til at lægge det yogaprogrammet ud under denne her videoen. Sådan at dere kan jo prøve selv og se om det kan hjælpe at gøre disse her små asanerne, før du lægger det. Så godt. Det er vi taknemmelige for. Jeg vil også prøve det, når jeg ser, at de kommer ud. Jeg har ikke set dem, men det skal da have en chance. Så jeg tror sådan herfra, så vil vi sige på gensyn, men også godnat, og ønske jer alle sammen en god nat. Ja, tak for os. Vi ses.